gerne vise et H.C. Andersen stykke. Stykket hedder, hvad fatter gør altid det rigtige. Men bjergene hest, det kunne undvære. Den ville de bygge til noget, de havde brug for. Men hvad skal det være? Det ved du bedst, fatter. Gå ind til markedet og bygge den med. Det vil gøre altid det rigtige. Den ko giver nok dejlig mælk. Den kunne jeg godt tænke mig. Skal vi bytte? Okay. Nu vil han en mand, der trækker for. Skal vi bytte? Ja, jo, det kan du godt. Og så byttede vi. Min kone har altid gerne ville have en gås. Den gås vil jeg gerne give hende. Skal vi bytte? Det kan vi godt. Og så byttede vi. Så gik manden videre med gåsen. Stod en mand med en høne. Ja, jo. Det kan det godt. Hør, unge mand. Hvad har vi der? Grønne æbler. Det må jeg nok sige. Vi havde kun et eneste æble på det gamle træ derhjemme. Den sæk æble vil jeg gerne give min kone. Skal vi bytte? Det var en rigtig spillefugl. Han ville så gerne lave et væddemål. Lød det hen fra kakkelovnen. Det var æblerne, der var ved at starte. Hvad for det? Så fik han historien om hesten, der blev Nu, du kommer hjem. Nej. Jeg får kyssekram. Skal du med? Og så vædede de en pose guldpenge. Nu har jeg byttet. Det var dejligt. Jeg har byttet hesten til en ko. Så kan vi altid få mælk, og så kan vi lave ost og smør. Ja, jeg har byttet til en ko. Og så kan vi jo få gås til morgens aften i år, lille datter. Du tænker også kun på at glæde mig. Jeg har byttet til grønne æbler. Og nu må jeg kysse dig. Og nu skal du have lige midt på munden. Jeg skal lige alt på bakken. Altid. Det er godt humør. Det er jo vundet penge. Se, det var en historie. Den har jeg hørt, da jeg var lille. Og nu har du også hørt det, og ved, at hvad fatter gør